står vi nede på Christiansmøllestranden i det her, kan man godt sige, dejlige sommervejr sammen med Mette, som er en af livredderne. Hvordan er badesæsonen gået ind til videre, Mette? Altså, de tre uger, jeg har stået på stranden indtil videre, de har været meget stille og rolige. Det er først nu her, at vejret begynder at gå rigtigt i vejret, og det er selvfølgelig mega rart, fordi så kommer der mennesker på stranden. Og når mennesker på stranden, så har vi nogen at snakke med, og vi elsker at snakke med mennesker, fordi vi vil gerne hjælpe folk med at forstå, hvor dejlig stranden er, men også altså, ligesom gøre dem sikre på og opmærksom på de farer, der også er der. Selvfølgelig vil vi gerne have så mange som muligt ud og nyde de danske strande, men det skal selvfølgelig være en sikker og dejlig tur, man er på. Hvordan har det været at være livredder i år til forhold til sidste år? Nu tænker vi selvfølgelig på corona. Altså, det er godt nok mit første år som livredder, men altså, der er jo alle de her corona foranstaltninger, man ligesom skal være sådan ops på. Så vi har nogle sådan særlige værnemidler, vi skal bruge, hvis vi skal behandle en, der er mistænkt for at have corona. Så har vi selvfølgelig sprit på alle poster og handsker i alle vores førstehjælpskufferter, for ligesom at sikre, at vi ligesom overholder de her corona, og vi ligesom, når vi er i kontakt med så mange mennesker, at vi ligesom sikrer, at vi ikke sætter os selv for fare, ikke? Jo. Hvad skal man være opmærksom på, når man tager her til Christiansmindestrand i forbindelse med coronavirus? Altså, man skal selvfølgelig have lov til at tage sin familie med, og så ellers så bare holde sig sammen med dem, og man skal ikke lige lægge sig alt for tæt på alle de andre familier. Men ellers så er der ikke rigtig så meget at bekymre sig for. Selvfølgelig, altså, man skal bare ud og have det sjovt og være opmærksom på alle de forhold, der så er ved strandene. Det er jo forskelligt fra strand til strand, og så ellers bare, ja, holde afstand og så tage en håndsprit med i tasken eller sådan noget. Jamen, hvad for nogle forhold er der f.eks. her i så forhold til, ja, Kattemindestranden? Altså, det her, det er jo en relativt lille strand, så det kan godt blive der lidt mere proppet, så det kan godt være, at man ser, at der er mange mennesker på stranden, at man måske skal overveje, om man skal ligge sig lidt udenfor. Vi har jo en primazone inden for vores flag, som vi holder øje med, og vi vil jo gerne have, at folk holder sig inden for den primazone. Men hvis der er for mange mennesker, så skal man selvfølgelig tage de forhold op til sig, og så lige så tænke, okay, det er måske ikke så smart, at vi ligger midt i det hele og øger chancen for spredning af corona. Selvfølgelig. Hvilken, du snakker om nogle hensyn, hvilken hensyn har I som livredder her i coronatiden? For der er jo mange krav, der er for tiden, som I ikke kan overholde, for eksempel hvis I skal redde liv. Altså, hvis vi nu har en drukne ulykke, så skal vi normalt give indblæsninger af næsen eller munden, afhængig af hvad det er. Og så nu, hvis vi skal redde en person ud i vand, så plejer vi at starte med 5 indblæsninger allerede, lige så snart vi kommer i kontakt med personen og finder ud af, at de ikke trækker vejret. Nu der, må vi så ikke lave de 5 indblæsninger ude på vand, så vi skal først, når vi kommer ind og kan sætte maske på, give indblæsninger. Det altså, mindsker selvfølgelig altså, det første der, men indblæsninger gør heller ikke så meget igen. Så det, vi regner med, at hvis det sker, at der er en drukneulykke her på Christiansmindestrand, så kan vi godt redde det alligevel. Forhåbentlig. Forhåbentlig, ja. Hvorfor vil du være livredder? Jeg valgte at blive livredder, fordi jeg rigtig godt kan lide vandet. Jeg elsker vandet, og jeg vil gerne have folk, ligesom føler sig trygge. Jeg kan godt lide at snakke med mennesker og undervise mennesker og belære dem om, hvordan altså, man ligesom kan have det sjovt på stranden, og så samtidig altså, lære noget nyt og sådan være opmærksom på, at, altså, at vi har jo de her 5 baderåd, det der med, at man skal lære at svømme, så man kan redde sig selv og andre. Og det, altså, jeg synes bare, det er vigtigt for folk at forstå, at der er de her, altså stranden er sjov, og det er dejligt at være afsted med familien, men det er altså bare heller ikke sol og sommer hele tiden. Der kan godt ske fare og sådan noget derude. Hvad kræver det at blive livredder? Selvfølgelig kræver det ja, at svømme, men jeg tænker også, der må være nogle andre ting. Altså, nu er jeg selv en lidt lille pige, og jeg kan godt mærke styrkemæssigt, der skal jeg kunne præstere lidt mere. Men altså, jeg har jo selv kunne klare det. Vi skal jo igennem en masse forskellige test med løbetest og svømmetest, som du også selv siger. Og så er der også noget, vi skal kunne nedflytte. Altså, vi skal kunne løfte altså, voksne mænd, og vi skal kunne bjerge dem ud og få dem op på boards og få dem svømmet ind sikkert i land. Og så selvfølgelig førstehjælpen, det sætter de rigtig, rigtig, rigtig stort fokus på, fordi vi skal virkelig kunne førstehjælp i første klasse. Så vi har arbejdet i lungeredning i flere timer på en hel dag, og vi kan alle rutiner uden ad, og så vi skal virkelig være sikre på det. Så hvis man ikke er så meget til førstehjælp, så er det ikke nok ikke et job for en. Men
førstehjælp er i hvert fald vejen frem. Præcis. Kunne du godt tænke dig, at jeg kommer her til at være livredder igen for trygt næste år? Ja, det kunne jeg bestemt godt. Jeg synes, det er et mega fedt job, og man kommer til at møde rigtig mange nye mennesker, både kollegaer og folk på stranden. Og jeg synes bare, det er dejligt at komme ud og nyde det danske sommervejr, om det så er regn eller sol, så tager jeg det med. Kan I selv bestemme, hvor I vil hen og være? Som første års kan man ikke helt, men jo længere tid man er herinde, jo mere kan ens prioriteter ligesom blive opfyldt. Så hvis man nu ønsker at komme til Aarhus, eller man kommer over på vestkysten, hvor der er lidt større bølger, så kan man selvfølgelig komme derover, hvis man ønsker det. Men det er jo også forskellige strande, det er spændende, hvor end man er. Der er nogle strande, der er meget vilde, og så er der sådan nogle som Christiansminde, der er stille og rolige. Så det er selvfølgelig rart lige at have en forveksling en gang imellem. Selvfølgelig. Nu er der nok mange, der kender de, som du siger, selv siger, de fem baderåd. Men hvad er egentlig de fem baderåd? Altså, vi har det første, som jeg også nævnte. Altså, lær at svømme, så du kan redde dig selv og andre. Så er det læs vinden og vandet. Altså, her i Christiansminde, der har vi meget strøm ude i vores sejlranden her. Og det er jo der, for eksempel, de der stand-up paddlers, der er blevet vildt populære. Altså, der er det måske ikke alle, der har stået så meget på det, at de kan håndtere den strøm, der er derude. Og så ellers lær stranden at kende. Spørg en lokal eller en, der også livredder, inden I hopper i vandet, for man ligesom føler sig sikre. Og så skal man aldrig bade alene, fordi så kan man ligesom ikke få hjælp, hvis det er nødvendigt. Det kan godt være, at der er flere mennesker i området, men det er ikke altid, at man lige ser det. Så det er derfor, at man skal lige altid have en anden med. Og så sidst, altså aldrig slippe børn af syne, fordi børn kan finde på alt muligt, og de bliver væk og sådan noget. Og det kan godt være, at man siger, at nogle børn de er store nok, men det er ikke altid, at hvis de lige bliver taget af en stor bølge, så er der ikke meget at gøre, som sådan en lille dreng eller en pige gør. Forventer I, at der kommer mange flere mennesker, end der er nu her, nu vi regulerer hedebølger i Danmark? Ja, altså der er jo stadig politiet siger, at Christiansminde strand her stadig er et af de der hotspots. Så der er jo selvfølgelig nogle mennesker, der ligesom er opse på, at det er et sted, hvor der er coronasmitterisiko. Men vi regner det med, når vejret bliver bedre, og vi kan jo se, at der stadig kommer folk hertil, at der kommer flere mennesker, og det skal vi selvfølgelig også være ekstra opmærksomme på. Især i weekenden, når alle folk har fri og alt muligt. Ja, præcis. Også her i weekenden, hvor hotellet ligger lige heroppe også, og der kommer nok også lidt flere gæster deroppe, som gerne vil ned og bade. Når men er I altid to? I ikke flere på arbejde? Vi er altid mindst to. Der er nogle dage, hvor vi er tre, men det er også det, vi arbejder 6 dage om ugen, så vi skal også have sådan nogle pausedage, sådan fridage. Okay. Så det er derfor, vi er 2 til 3. På Havnebadet er vi altid 3 eller flere. Islands Brygge, som er over i København, som er et meget kendt havnebad, der er de altid 5 i weekenderne, fordi der er så mange mennesker derovre. For lige at ridse op, hvor lang tid er det fra sådan fra 8 til 18, at der altid er livredde her ved strandene? Fra 10 til 18, der er vi nede i tårnet. Så længe vi har flaget op, så betyder det, at vi er overvåger her. Og så ellers, hvis der så er et hjerteløb, og vi skal ud til, så sætter vi bare et rødt flag op, som vi har liggende derovre. Op, hvor der står, at der er ingen overvågning lige i øjeblikket, fordi vi så skal ud og hjælpe med et hjertestop eller sådan lignende. Men ellers er vi her fra 8 til 10 alle dage på ugen. Tusind tak, og fortsat god sæson resten af sæsonen. Jo, tak, og i lige måde.